Kan I ikke se det? Ved juletid giver julemanden alle folk det, de ønsker sig mest. Så det eneste, vi skal gøre, er at lade som om det er juletid, og så kommer julemanden og giver Lola en af de der lægetingster. Men det er for varmt til, at det kan være jul. Ja, hvordan skal han vide, at han skal komme? Julemanden ved alt. Han ved, om man har været fræk eller sød, så han ved også det her. Hvis vi arbejder sammen om at lave julestemning, så er julemanden nødt til at dukke op. Nå, hvad venter vi på? Juleaften! Nu skal vi bare vente på, at julemanden giver Lola en af de der lægetingster. Vent nu lige! Det er jo også det, vi står og gør. Nej, jeg mener, julemanden kommer ikke med gaverne, før alle søde drenge og piger ligger og sover. Sover? Nu? Men jeg har fået en lur i dag. Vil du have julemanden på besøg eller ej? Jeg er pludselig meget søvnig. Til at julemanden ville komme. Hvad i alverden? Rigtig glædelig jul, Lola! Se, julemanden har lagt en gave til dig. Til mig? Ja, åbn den, åbn den op. Når bare vi arbejder sammen, så kan vi få hvad som helst til at ske. Hey! Kan jeg vide, hvordan julemanden vidste, at det var den, jeg skulle bruge? Han ved mange ting.